som vi snakker om, så er på kroppen der er en masse ømme punkter. Blandt andet. Altså erogene zoner? Nej, det er noget andet. Nå, okay, okay. Ja, det er der også. Og en af de ømme punkter sætter lige her på næsen, det er der ikke så mange, der ved. Altså lige for inden af snudskaftet? Ja, lige her. Ja. Lige under næsen. Ja. Og det er faktisk rigtig godt. Hele området omkring næsen er faktisk rigtig godt. Så jeg tænker, vi prøver at demonstrere. Det her er ikke en øvelse, vi kommer til at bruge, men jeg vil gerne prøve at demonstrere et ømme punkt, hvordan det virker. Skal vi prøve det? Et ømt punkt. Det skal jeg. Ja, okay. Okay. Okay, så tager jeg fat sådan her. Og så fører jeg dig. Har vi nogen forsikring? Det virkede? Ja. Det var faktisk sådan, man nedlagde Pablo Escobar i sin tid. Nå, nu skal vi prøve noget andet. Ja, men det virker. Det virker. Hvad er det præcis, der virker? Jamen, det er fordi, når man påvirker en af de her ømme punkter, så mister man ligesom koncentrationen og faktisk sådan hele besindelsen. Ja. Og ved ikke rigtigt, hvad der foregår. Og det er det, der gør, at man lige har et sekund eller to til at slippe væk, når man har brugt de der ømme punkter. Wow. Så næste gang, vi har en kendt i studiet, så er det simpelthen det, vi gør. Med alle de der fans, der står ude på, så tager vi simpelthen, så er de lige et sekund til at slippe væk. Tak for besøget.